Her. Goddag, jeg hedder Thijs Hedemann. Jeg er spidskandidat for Liberal Alliance, og havn og erhvervslivet, det mener jeg, det er ryggraden i en stærk kommune. Og lige så mange af jer, så spørger jeg også mig selv, hvad er det for nogle år, jeg gerne vil have? Men i bund og grund, så er det et helt andet spørgsmål, jeg skulle stille. Fordi, hvad er det for nogle år, som mine børn og børnebørn gerne vil have? Fordi det er nu, vi lægger byggestenen til fremtidige generationer. Området har kæmpe potentiale. Vi har skov, strand, E45 lige ved døren, og vi har et stærkt erhvervshavn. Og så har vi også en unik placering ved den dansk-tyske grænse, der giver os kunder og kollegaer i 2 lande. Oven i det, så har vi også knudepunkt for både el og fremtidens brintinfrastruktur. Det burde gøre os til Danmarks bedste vækstkommune, men alligevel så får vi ikke nok ud af det potentiale. Fordi der mangler en samlet plan og det politiske mod til at holde den. Så, hvordan ser Aabenraa by og havn ud om 50 år? Det er den samtale, vi skal have, og det er den samtale, vi gerne vil have. Fordi vi udvikler ikke et Aabenraa til os selv, men til vores børn og børnebørn.